de kan betale med i skolens kantine. På den måde slipper eleverne for at holde styr på kontanter, og forældrene får lettere ved at holde øje med, hvad børnene egentlig spiser. Spisefrikvarter på Risskov Skole i Aarhus. Jeg skal have en burger med bøf, og jeg skal lige finde ud af, om jeg skal have mere. Ulrikke Holm Christensen behøver ikke længere rode efter kontanter i lommerne, når hun skal købe frokost. Hun er nemlig en af de første, der har fået de nye betalingskort. Jeg synes, det er en god idé, fordi at, man behøver ikke huske sine penge. Og kortet, det kan man jo have liggende i tasken hele tiden. Det nye betalingskort kører som et forsøg på 4 skoler i Aarhus. Og kortet har flere fordele. Forældrene kan tanke penge på kortet hjemme fra computeren, og de kan også holde øje med, hvad børnene køber. Det er en god ting at vide, at det ikke er cola og pizza og is, pengene går til, men til god og nærende kost. Det er PPS, skolerne og Aarhus Kommune, der har udviklet systemet. Sammen har de fundet en måde, hvor kortet også kan programmeres, så det giver en alarm, hvis barnet for eksempel er ved at købe noget, forældrene har forbudt, eller som barnet er allergisk overfor. Det kan være glutenallergi, det kan være, at man ikke må spise svinekød. Det kan være mange forskellige ting, som man kan lægge en alarm ind omkring. Alle her på Risskov Skole er altså glade for det nye kort. Men man kunne jo komme til at glemme sin kode. Så er man jo lidt på den. Det er jo så desværre lidt træls, men så kan man bare ikke købe noget. Men altså, ja, sådan er det. Sådan er det. Forsøget her kører hele det her skoleår, og hvis det bliver en succes, så er målet, at endnu flere skoler skal tage kortet i brug. Så flytter vi